Vi bliver sendt afsted. 3, 2, 1. Kør. Venstre 2, 250, højre 2. Og derefter 250, højre ind i chikanen. Og det går straks venstre 2 derefter. Så er det 100, højre 2 minus helt rundt. Og derefter 500 frem mod chikane, chikane ind venstre. Og det går straks højre 2 helt rundt. 80, venstre 2 plus ind ved port. Derefter 100, venstre 2 plus. Og 80, højre 2 minus. Og 50 ind i chikanen fra venstre. Og 150, venstre 2 første gang. Og så er det 80, højre 2, og der skal vi helt rundt. Og så er det 400 og højre 2. Det er helt i bunden. Derefter 250 ind i chikanen fra højre. Og det går straks venstre 2. Og 100 højre 2 minus helt rundt. Og derefter 500 frem mod chikane, chikane ind venstre. Og efter chikanen går det straks højre 2 helt rundt. Og derefter 80 venstre 2 plus ind ved port. Og så er det 100 venstre 2 plus. Og 80 højre 2 minus. Og 50 ind i chikanen fra venstre. Og 150 venstre 2 anden gang. Og så er det 80 højre 2 helt rundt. Så er det 400 helt i bunden, og der skal vi til højre 2 bagefter. Og så er det 250 frem mod chikanen, chikanen ind højre. Og den går straks venstre 2. Og derefter 100 højre 2 minus helt rundt. Og så er det 500 frem mod chikane, det er chikane ind venstre. Og efter chikanen går den straks højre 2 helt rundt. Og så er det 80 venstre 2 plus ind ved porten. Og så er det 100 venstre 2 plus. Og så er det 80 højre 2 minus. Og 50 ind i chikanen fra venstre. Og 150 venstre 2 tredje gang. Skal en runde mere. Og så er det 80 højre 2 helt rundt. Og så er det 400 højre 2. Det er helt i bunden. Og så er det 250 ind i chikanen fra højre.
går den straks venstre 2. Og så er det 100 højre 2 minus helt rundt. Og så er det 500 frem mod chikane, og chikane ind venstre. Og efter chikanen går den straks højre 2 helt rundt. Og så er det 80 venstre 2 plus ind ved port. Så er det 100 venstre 2 plus, og derefter 80 højre 2 minus, og 50 frem mod chikane ind venstre, og 150 venstre 2, og det er 4. gang, det vil sige, at vi skal i mål. Hvad siger du? Vi skal i mål. 150 venstre 2, og vi skal i mål. Jeps, modtaget. Og der er fuld stop i mål. Get on.